Amperemeteret er et apparat, der kan måle enheden ampere. Ampere, det kender vi som den fysiske størrelse strømstyrke. Og på samlet her har vi altså et kredsløb, hvor der bliver sendt en strømstyrke afsted på ca. 0,0189 stykker. Og vi har sat den i den her over, hvor skalaen er 0,05. Det vil sige, at den går op til 0,05 her. Havde jeg sat den i herovre, var det altså 0,5, og hvis det var den øverste, var det altså 5 ampere. Så apparatet her kan altså måle maks 5 ampere. Jeg har sat den over på de to lighedstegn, som betyder, at det er jævn strøm. Hvis jeg satte den herover, ville det være vekselstrøm. Jeg har koblet den til vores system, som har de 13 volt med den 0,01 ampere. Her kan vi ikke helt aflæse det lige så præcist, som vi kan herover. Derfor er det en fordel at sætte et ampermeter til. Strømmen løber fra plus herover i, videre fra 0 over i vores komponent, pæren, herfra tilbage over i minus. Det er sådan her, at man aflæser, hvad strømstyrken er. Man må aldrig sætte strømstyrken til i parallelforbindelse, altid som en serieforbindelse.